Hej med jer. Så sidder jeg her igen. Prøver at lege mega sej videoblogger, hvilket jeg jo overhovedet ikke er. Jeg har i dagens anledning taget en hat på. Så skulle man tænke, at det var fordi jeg også synes, så var jeg lidt sej med mit baseball. Eller for helt ærligt, så ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvilket hold det er. Ej, heller har jeg ved at købe den her hat. Det er en, jeg har fået på en bytur, skal vi bare kalde det. Det er simpelthen fordi jeg har en kodylt dårlig hårdag. Og mit hår, det har sådan en mærkelig farve. Fordi jeg troede selv, at jeg lige kunne farve mit hår lysere. Det kunne jeg ikke. Til gengæld så blev min på det tidspunkt udvoksning farvet lysere end resten af mit hår. Og nu har jeg jo så fået en ny udvoksning med min anden farve, så skal vi lige afsløre det smukke. Sådan lidt underlige skær, sådan lidt grønlige-agtige skær. Så jeg tror bare, jeg beholder den her bandit på. Og så, jeg har set, at en af mine hostbørn, han har også med det her mærke, så det jeg er fan af B-holdet. Ja. Nå, hvad der skete siden sidst? Jeg skal prøve at gøre den her video kortere og med mere indhold end mine forrige. Det som der er sket er, at jeg jo er i rematch stadig, og jeg leder efter en familie. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det sidste jeg sagde i min... Jamen, jeg er så velforberedt som altid. Jeg kan ikke lige huske. Nå, men så kan jeg vise jer, mens jeg lige... Jeg vil se min dejlige rød bag mig. Det er altså fordi, jeg lige har vasket sengetøj og håndklæder, at det ligger der på sengen. Og gjort badeværelsesring har virkelig været. Nå, men så vil jeg i stedet for vise jer mine flotte nye sko. Tada! Så fede. Så kan I kigge lidt på dem, imens jeg lige prøver at komme i tanker om, hvad mit sidste indlæg endte med. Hvad var det nu? Det var noget med et... Nå, okay, men det der i hvert fald er sket for nylig, det er, at jeg fik et match med en familie, og det betyder, at så kan jeg så læse deres ansøgning, og de kan læse min ansøgning, og så kan man så vælge at sådan tale sammen, eller man kan vælge at sige nej, og så, ja, lidt ligesom den der app, den der, nej, refererer lige til det. Okay, men så fik jeg et match med en familie, hvor det var en dreng på 13, og en pige på 5 år. Hun var 5, jeg tror nok hun var 5 år. Men jeg valgte at sige nej, fordi jeg synes, at jeg vil jo godt have nogle lidt yngre børn nu. Og jeg synes, at 13 år, altså jeg smagte sgu ikke lige alt det der, du forstår mig ikke, og smækken med dørene. Og okay, han var sådan en gut, der godt kunne lide at spille skak og sådan noget, så jeg ved ikke, hvilke diskussioner vi ville have. Arbejdstiderne var vildt underlige og sådan noget. Så den sagde så nej, så blev matchet med en single far med en datter på 7, som jeg så skypede med i går, men det ved jeg ikke, det virkede lidt spøjst, så jeg sagde nej. Og så fik jeg i dag et match, men det var lidt underligt, fordi at den her families vejleder, altså LCC, har jeg allerede talt med, fordi jeg har kontaktet alle mulige LCC'er overalt, og spurgt, om de har nogle ledige familier. Og den her familie havde sagt nej til mig, for sygt noget, men det havde de altså. Og jeg ved så ikke hvorfor. Ja, men det havde de altså, og deres ansøgning var ikke engang færdig, og det var sådan lidt underligt. Så jeg ringede til en og sagde nej, så lige nu har jeg ikke noget match. Status er, at det er torsdag, og klokken er 3. Og i morgen, fredag klokken 5 om aftenen, så går de simpelthen på weekend ind til tirsdag, fordi der er memorial, tror jeg nok. Det er sådan noget på et video, det er jeg ikke sikker på. De har et eller andet gøjl, som gør sådan en helligdagsagtig fis. Så derfor så
det er jo lidt af nederen, fordi det tager meget min tid. Jeg har altså sidste dag om 8 dage. Hvis jeg ikke har fundet noget inden da, så skal jeg altså hjem til Danmark. No offense alle sammen i Danmark, men jeg har virkelig ikke lyst til at se jer endnu. Jeg vil faktisk rigtig gerne blive. Så det må vi se. Så det er sådan set status lige nu. Hvordan går det her i hytten? Det går sådan lidt spøjs, synes jeg, fordi det er som om, at på den ene side, så spørger børnene rigtig meget, hvorfor skal du afsted og sådan noget. Og de er faktisk rigtig søde nu og sådan noget. Og hvis ikke det var fordi, det er på grund af moren, altså børnene, de begyndte at respekt for mig og sådan noget. Altså det er fint nok. Og så kan man tænke, ej, fortryder du ikke, at du smutter? Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil helt seriøst hellere sidde hjemme i Danmark. Jeg vil hellere stå på Mac'en hjemme i Danmark og stege pomfritter, end jeg vil blive hos den her familie, fordi at det går slet ikke. Det er sygt underligt. Altså jeg lusker rundt om natten og spiser mad, fordi at jeg kan ikke lide at gå op, når de er der og spise. Så det er sådan lidt spøjs. Men nu har jeg i dag, fordi mit sliklærer var tømt. Men hvor lagde jeg egentlig dem? Nå, de ligger lige her. Pretzels. Yes. Så nu behøver jeg ikke at snige mig op mere. Og så kan man tænke, pretzels, det var måske ikke så smart at spise det, fordi at du er jo i USA, så du bliver tyk alligevel. Du skal ikke være mere tyk. Og til det vil jeg godt lige informere jer alle sammen om, at jeg faktisk har tabt mig 8 pund. Hvor meget er det så? Det er sådan 3,5 kilo eller sådan noget. Det er ikke noget, altså, men det synes jeg er rimelig godt gået. Fordi træner jeg? Nej, det gør jeg ikke. Jeg tror, jeg har trænet 3 gange. Og når jeg siger trænet, så mener jeg, at jeg stiller mig op på løbebåndet. Vi har et træningsrum, og ligger lige ved siden af mit værelse. Så stiller jeg mig derop, så tager jeg en af de der elastik, som jeg ved ikke, jeg har aldrig fundet ud af, hvad man bruger det til. Det ligner et chippetog, men jeg prøver at chippe med det, og det kan du ikke. Jeg tror, det er sådan til ballerne eller sådan noget, og så skal man gøre et eller andet med benet, og så træne. Jeg ved det faktisk ikke helt. Men så tager jeg det, og så spænder jeg min computer fast i løbebåndet, så går jeg på Netflix, så ser jeg Beverly Hills, det nye. Pisse fedt. Jeg er allerede snart færdig med sæson 4. Shame on me, for et liv. Nå, men og så går jeg i resttempo, fordi at jeg magter faktisk ikke lige at løbe. Så det er sådan set min motion. Men så til gengæld så arbejder jeg jo ikke på Mac'en mere. Så, og nu kom det igen til at handle om alt andet, end det skulle handle om. Og når jo, så drikker jeg Cola Light, fordi det er jo rigtig sundt. Det er bare så godt for mig, fordi det er bare rigtig godt. Det bliver man ikke syg af, nej. Så det er bare rigtig fint, og I var jeg et godt eksempel. Yeah. Nå, det var lige lidt. Nå, er der ellers andet, jeg kan fortælle? Jeg spiser vitaminpiller, så I behøver ikke at bekymre jer for mig. Jeg har købt dem her. Det er nogle ordentlige krabater, det kan jeg godt sige. Nu skal jeg vise jer en. Altså, se den her bandit her. Det er en ordentlig. Men ned kommer de. Så ja. Nå, det var vist det. Og nu kan jeg se, at videoen varer 9,5 minutter. Så nu tror jeg, at jeg vil stoppe, og så vil jeg klippe mine værste momenter ud af det her. Sådan så I ikke skal sidde og græde over at se det her og tænke, at jeg ikke har nogen fremtid. Fordi jeg ikke kan formulere mig selv. Ej, jeg ved sgu ikke, men hvad skal jeg sige? Jeg har fri weekend fra i morgen. Jeg har fri hele fredag, hele lørdag, hele søndag. Det er rigtig lækkert. Så, og det bliver hyggeligt. I dag, så kommer en veninde over, og så skal vi hygge. Og i morgen, der tager jeg ud til baseball. Der hvor, at, nu må vi se. Sidst, der havde jeg ondt i min arm i næsten en uge. Det er lige gået væk. Det siger også lidt om min fysiske tilstand. Så det vil jeg gøre, og det er faktisk rigtig rart. Fordi du putter bare mønter i sådan en boks, og så fyrer de bare bolde på dig, og så skal du bare skyde. Det er jeg rigtig dårligt til, men ja, så bliver jeg bedre. Og lørdag skal jeg hen til en veninde, Bettina, sammen med en anden veninde, Lise. Og så skal vi hygge og ud og svinge træbenet. Og ja, hygge. Og så søndag skal jeg have ondt af mig selv, fordi jeg sandsynligvis er tømmermand. Og så skal jeg spise McDonald's, fordi at
det skal jeg sådan set bare lige, fordi det har jeg bare lyst til. Og så mandag, der ved jeg ikke, hvad jeg skal, fordi de har jo børnene her fri. Så dem skal jeg sikkert underholde, og jeg ved det ikke. Så det var en rigtig indholdsrig video endnu en gang. Og nu vil jeg smutte, fordi at, nu tror jeg vil spise mine pretzels. Fordi at jeg ikke spiste morgenmad, og min frokost det var kartoffelmos. Så nu tror jeg, at jeg vil fortsætte en sund stil og spise nogle pretzels og drikke Cola Light. Farvel. Og kan I hygge jer og græn i håret og alt det der. Hej hej!